Hej Julie. Hej Rasmus. Vi skal tale om Museum Sydøstdanmarks involvering i Getting Climate Control Under Control-programmet. Øh, vil du ikke starte lige med at fortælle lidt om, hvad hedder du, og hvor arbejder du henne? Jo, jeg hedder Julie Kofod Hansen, og jeg arbejder på Museum Sydøstdanmark. Og der er jeg samlingsansvarlig, så jeg har ansvar for alle vores museumsgenstande. Og det er, om de er i udstilling, på magasin eller til udlån. Derudover så er jeg uddannet som konservator, så jeg har en central rolle i klimastyring af vores magasiner og udstillinger, af transport af genstande, magasinering og opbevaring. Hvordan blev du involveret i projektet her? Det var min tidligere chef, som var kulturarvschef, som spurgte, om vi skulle være med, og jeg ville have en bærende rolle i det her projekt, og ja, det sagde vi ja til. Og hvorfor tror du, at Museum Sydøstdanmark valgte at deltage i det her projekt? Jamen, jeg tror, han fandt det meget tiltalende, og så synes vi bare, det er interessant at lære noget nyt og prøve noget nyt. Så ja, Men det viste sig jo så, at energikrisen faktisk havde givet anledning til, at I foretog en del sådan forandringer, opdateringer på jeres klimastyring. Vil du prøve at sige lidt om det? ja, da energikrisen var den fik os i hvert fald til at se sådan med ret økonomiske briller på vores energiforbrug, og fordi det blev enormt dyrt. Så allerede der så havde vi kigget på forskellige løsninger, og vi har fået installeret et solcelleanlæg, og vi har fået specielt bygget sådan en elovn til vores glasværksted. Så vi havde allerede gjort nogle tiltag for at optimere på det område. En elovn til jeres glasværksted. Kan du ikke sige lidt om det? Jo, det er fordi, at normalt så kører de på gas, og det var bare helt ekstremt dyrt, altså gas på det tidspunkt. Og så var det jo nærliggende at skulle lave den om til el, men glasovne er bare som udgangspunkt på gas, så derfor så fik vi den speciallavet, og så kunne vi jo kigge på, hvordan vi også kunne betale den her el billigere, og det gjorde vi så ved et solcelleanlæg. Og det var alt sammen inden. Ja, det var sådan som en hvad skal man sige, konsekvens af energikrisen, fordi det simpelthen blev for dyrt. Vi kunne bare se, at alle udgifterne gik til det. Men hjalp det så? Ja, det har hjulpet rigtig meget. Så I havde faktisk et godt udgangspunkt allerede, da I trådte ind i projektet her. Ja, vi havde et rigtig godt udgangspunkt. Øhm, ja, og det er jo bare en af vores lokaliteter. Ja, fordi hvad er det for en samling, der er på Holmegaard Værk, som er den lokation, I har arbejdet mest med i det her projekt? Holmegaard Værk, det er et gammelt glasværksted. Altså Holmegaard Glasværk, som nu er lavet om til et museum. Men på det her museum, der har vi i de gamle, hvad skal man sige, haller, vores eget glasværksted, som producerer glas og kunstværk. Så vi har jo, vi har et fungerende værksted, og så i den samme bygning i et rum ved siden af, der har vi jo så udstillinger, der fortæller om glasværkets historie. Men hvordan er det som konservator at skulle passe på glas? Er det besværligt? Nej, glas er som materiale ret nemt. Det kan klare ret meget. Det bliver produceret ved op omkring 1200 grader eller sådan noget. Det værste for glas, det er jo sådan set håndtering. Mm. Det kan godt tåle ret stor udsving i klimaet, både temperaturmæssigt og luftfugtighedsmæssigt. Så der er det jo, altså, det er meget, meget nemt. Ja. Så det er lige så meget et komfortspørgsmål, hvordan indeklimaet er på Ja, det er Holmegaardværket. det i den grad. Ja. Men meget af glasset er jo også udstillet sammen med andre materialer og andre museumsgenstande. Så det er jo oftest dem, vi ser på i forhold til, hvad skal vi tage hensyn til. Okay, og det er ikke det hele, der ligger i Montre? Nej, Nej. hele vores glasudstilling, den
den er uden montrer. Okay, så I har faktisk behov for at køre nogle forholdsvis snævre klimaparametre på Holmegaardværket? Ja, vi har et rum, hvor vi udstiller nogle arkæologiske fund. Og det er jo primært det, vi har haft med i det her projekt. Og de fund, de er i en montre, i en sikkerhedsmontre, som er ret tæt. Og nede i det her rum, der klimastyrer vi. Ja. Altså ikke inde i montren? Nej, kun selve rummet er klimastyret. Okay. Men i det her projekt har vi målt klimaet inde i montrene. Og uden på montrene faktisk også. Men Ja. ja. Og er der så den buffer-effekt, I forventede? På montrene? Ja. Ja, det er der, men klimastyring er så stabil, altså at vi behøver ikke nogen buffer. Okay. Udsvingene er så minimale, at det skal der ikke. Ja, det gør ikke noget. Cool. Hvilke næste skridt er vigtige for jer så i forhold til jeres bæredygtighedsindsatser? Det er, at vi skal, når vi skal, lave udstillinger i nogle af vores andre bygninger, hvor vi ikke har et nyt og moderne klimaanlæg, der skal vi se på, hvad for nogle altså forholdsvis simple, men stadig sikre og nemme løsninger, vi kan gøre. Også fordi der er nogle af stederne, hvor vi ikke har mulighed for at investere i et stort nyt klimaanlæg, så hvad for nogle andre simple muligheder har vi? Er der noget, I har lært i programmet så, som I kan bruge til at styrke jeres bæredygtighedsarbejde? Jamen, vi har lært, at vores samarbejde er enormt sådan sikkert, og at vi jo nu er sådan endnu mere trygge ved hinanden, og kan, altså, vi taler jo fuldstændig samme sprog i forhold til, hvad der skal til, og hvad for nogle løsninger vi skal gå med. Og det er dig og jeres facility manager? Ja, han hedder Karl Henrik Hansen, ja. Hvordan var jeres samarbejde inden projektet startede? Det var i forvejen ret godt. Vi er begge to sådan interesseret i det her område om at finde en god løsning. Og nu har vi arbejdet endnu mere sammen om det her, så det er bare for hver ting, vi arbejder sammen om, jo bedre bliver samarbejdet. Hvad er det, der gør, at jeres samarbejde har fungeret så godt, tror du? Det er måske en kombination af, at jeg som konservator har jeg ved, der er noget teori, der gør, at genstandene bliver bevaret godt, og han har en interesse i at finde de, hvad skal man sige, tekniske løsninger, eller klimalogger, og hvad end for noget udstyr, vi kan bruge for at opnå det her resultat. Så vi kommer med hver vores baggrund, men målet, det er det samme. Og jeres fælles sprog, eller forståelsen for hinandens fag, er også sådan løbende blevet styrket? Ja. Eller hvordan? Ja, det er det jo helt sikkert, men jo mere tid man bruger sammen og snakker sammen om det samme emne, altså, så kommer det jo sådan helt naturligt, at vi får mere respekt for den andens fagområde. Og det arbejde, I har gjort med Holmegaardværket, både som følge af energikrisen, men også de lidt mindre justeringer, I har foretaget her i forbindelse med det her projekt, er det så det på klimastyring og præventiv konserveringsområderne for Holmegaardværket lige pt? Ja, altså pt. Har vi sådan ret godt styr på Holmegaardværk, og hvad for nogle muligheder vi har der.
vores glasværksted, det er jo fungerende og kører hele året rundt, så de sætter jo bare nogle begrænsninger på, hvor meget vi kan spare andre steder, fordi altså det samlede budget, det hænger jo sammen. Men derfor kan vi jo sagtens tage nogle af, hvad skal man sige, mulighederne, eller ja, det man kigger på med videre til andre steder. Er I færdige med det så? Ja, vi har en gammel udstillingsbygning, som vi vil som hvor udstillingerne skal fornyes, og det er her, vi skal se på, hvad for nogle løsninger kan vi gøre for, ja, for at klimastyre så simpelt, men stadigvæk sikkert og stabilt som muligt. Og det er et helt andet, altså en helt anden bygning, fordi den er gammel, meget gammel. Ja. Og der er et eller andet varmesystem i den, men også et enormt gammelt anlæg. Ja, der er et meget gammelt varmeanlæg, hvor vi skal se på, hvad for nogle måske simple ændringer vi kan gøre. Måske giver det ikke mening bare at sætte et helt nyt fancy anlæg ind. Altså, det kan måske være noget med at lave nogle mindre rum og klimastyre dem, eller altså buffer dem på en mere simpel måde, eller se, hvad for nogle genstande, der skal der ind, og ja, så nogle mindre tiltag. Så på baggrund af det arbejde, I har lavet med Holmegaardsværket, og det, som I øvrigt har fået ud af det her projekt, så har I faktisk revurderet sådan ideen om, hvad der skulle til for at optimere på, er det Helligåndshuset? Ja, Helligåndshuset i Ja. Ja, det kan man godt sige. Vi er i hvert fald blevet mere åbne for, at der måske er andre løsninger, som vi skal jo undersøge lidt mere til bunds, fordi vi vil jo gerne lave en løsning, der holder i rigtig mange år. Så der er flere ting, vi skal undersøge, før vi tager beslutning. Men fra at tænke sådan en renovering eller en energioptimering som sådan et altomfattende stort projekt, så viser det sig, at der måske, og det er så det, I skal finde ud af, kan være nogle mere, hvad kan man sige, mekaniske eller lavpraktiske metoder eller teknologier, som kan gøre, at bygningen kan bruges optimalt til det, I gerne vil med den. Ja, og det skal jo også ses sammen med den udstilling, man vil lave. Og man skal lave altså mindre rum, der er klimastyret på en eller anden måde. Så det hele hænger jo lidt sammen, om man kan lave en udstilling, der tager hensyn til det, eller om vi skal se på hele bygningen, eller hvad, ja. Men ja. Er der andre sådan læringspunkter, du vil fremhæve i forhold til at reducere et museums negative miljømæssige aftryk? Altså man kan jo altid prøve at undersøge muligheden for solceller, om man kan få det sat op et eller andet sted på sine grunde eller bygninger. Det er i hvert fald værd at se på. Og her til slut, Julie, anbefalinger til andre museer, som gerne vil optimere deres energiarbejde eller deres præventive konservering? Det er ikke fordi, jeg har sådan særlig meget, men det er jo altid et godt råd at få sat datalogger op så tidligt som muligt i processen, og også gerne inden man starter, så man har noget til udgangspunkt i. Så gode data på faktiske forhold er en forudsætning for, at man kan optimere. Og så måske det her med samarbejdet? Ja, altså det er jo altid en mega god ting, hvis man kan det og kan få det til at fungere, men det her projekt har jo i hvert fald gjort, at man er blevet sat sammen på nogle bestemte tidspunkter og skulle tale om det samme. Så
det vil da helt sikkert hjælpe på det, uanset hvor godt at forholdet er for start. Tak, Julie.